Vi læser en erklæring til det danske folk. DR har sendt på langbølge i næsten 100 år fra 2 høje radiomaster i Kalundborg. Danmarks Radio, København-Kalundborg. Men internet- og satellitforbindelser har gjort teknologien utidssvarende. Ja, det er klart. Ja. Så fra årsskiftet ophører DR med at udsende langbølgeradio på frekvensen 243 kHz. Og her slutter Pressens Radioavis. Fremover vil indhold, der tidligere blev udsendt på denne frekvens, kunne findes andre steder. Noteringerne, børskurser, varenoteringer og de meteorologiske meldinger. Gå ind på dr.dk/am, hvis du vil vide mere om, hvor du finder de programmer, der i dag sendes på langbølge. Rank dem! Rejs dem! Vi læser en erklæring til det danske folk. DR har sendt på langbølge i næsten 100 år fra 2 høje radiomaster i Kalundborg. Danmarks Radio, København-Kalundborg. Men internet- og satellitforbindelser har gjort teknologien utidssvarende. Ja, det er klart. Ja. Så fra årsskiftet ophører DR med at udsende langbølgeradio på frekvensen 243 kHz. Og her slutter Pressens Radioavis. Fremover vil indhold, der tidligere blev udsendt på denne frekvens, kunne findes andre steder. Noteringerne, børskurser, varenoteringer og de meteorologiske meldinger. Gå ind på dr.dk/am, hvis du vil vide mere om, hvor du finder de programmer, der i dag sendes på langbølge. Rank dem! Rejs dem! Det er svært at finde plads til nye vindmøller og solcelleanlæg.